altid været tiltrukket af mange slags undergrundsmiljøer. Men det mest mystiske for mig har altid været graffiti-miljøet. Man ser det jo konstant. Tekst på husmure, fordøre og tog. Men man ser aldrig, hvordan det er kommet. Graffiti kan egentlig spores helt tilbage til dengang folk lavede hulemalerier. Men for at forstå den moderne graffiti-kultur, så skal vi cirka 10 år tilbage, før jeg blev født. I starten af 80'erne blev der vist en film i Danmark, som hed Wild Style. Der var et portræt af en ny stil fra ghettoerne i USA, som hed hiphop. Hiphop består af 4 elementer: breakdance, rap, DJ'ing og graffiti. De unge danskere var meget hurtige til at tilpasse sig den nye stil, og det gik ikke længe før unge mennesker kunne ses på strøget, og forskellige ungdomsklubber konkurrerer i breakdance. Der er mange her i Danmark, de forbinder det her hiphop-kultur med små dansende drenge ude på gadehjørnerne med hvide handsker og nye ghettoblaster. Men sådan var det jo også for et års tid siden. Nu er der kun en lille gruppe, der danser tilbage. Og det er jo det sejeste, ikke? Nu eksisterer hiphop-kultur som subkultur, og for det meste inde i København. Nu er det altid seje, der danser. Det er jo også meget, altså det er meget fint at være kreativ og med graffiti. Det skal bare ikke foregå i centrum af byen, hvor det spreder sig rundt omkring. Nej, men så må vi finde nogle andre steder til os. Vi siger, at det er en god idé at gøre det. Jeg forlanger ikke noget som helst. Jeg vil ikke have noget, egentlig. Jeg siger bare, at der er rigtig mange unge mennesker, der gerne vil prøve at male graffiti. Ja. Og for at hjælpe jer selv, så burde de sætte nogle vægge op, så de kan komme rigtigt i gang med den her kultur. Ja, for ellers så maler de ulovligt graffiti. Der er ikke nogen, der har lyst til at bo ved siden af sådan en væg, fordi så får man også malet sin egen ejendom til. Men hvad er det, der får malerne til at trodse risikoen for erstatningskrav og fængselsstraffe? Det vil jeg finde ud af. Så efter længere tids søgen fik jeg kontaktet nogle graffiti-malere, som gerne vil være med til at fortælle deres side af historien og vise mig en del af deres verden om natten mellem brummende tog og i skyggen af vagternes lys fra lommelygter, på betingelse af, at de kunne være fuldstændig anonyme. Jamen, jeg skriver Ego, og med et crew, der hedder WNS. Det står for We Never Sleep. Jeg kom i gang med graffiti, jeg tror det var, da jeg var på nettet. Jeg faldt over nogle tilfældige billeder og nogle videoer med folk, der malede på gaderne og togene. Og egentlig var det først bare gaderne, hvor mange forbinder i hvert fald graffiti med togene, men der holdt det mig meget i starten til gadegraffiti. Jeg har været i gang med graffiti i aktivt 2 år. Og så tror jeg, at jeg har været i gang her de 3 år, hvor jeg bare har siddet lidt over og bare skitset og lavet lidt rundt på noget papir. Og så kom jeg så for alvor i gang. Noget det i slutningen af 2012 til 2013, starten af 2013. Og har så kørt godt derudad lige siden. Hvorfor jeg maler graffiti? Det giver bare et unikt kick og følelsen af, at man bare... Ja, du lever, og det er dig selv, der styrer det hele. Altså, du føler jo som om, du er konge af verden, og du kan rave rundt med dine egne regler, og du skider jo lidt på systemets regler og maler, hvor du vil. Og det giver mig bare en lykkefølelse, en tilfredsstillelse ved at se mit eget tag. Se mit eget piece på et tog, der kommer kørende. Bare måske en lille signatur på gaden, og den kan sætte en smil på læben.
kunst eller hærværk, det er jo som man ser det. Det ved jeg ser det ikke som kunst, fordi jeg synes kunst hører til på et galleri eller et museum. Men for mit vedkommende definerer jeg det ikke som hærværk. Der er det bare en hobby. Ja, jeg tænker tit på at man kan få en dom. Du kan endda få en fængselsdom og rigtig store bøder, men når jeg først er i gang, så tænker jeg ikke rigtig over. Jeg tænker ikke over konsekvenserne. Så synes jeg også bare, at det kan være med til at sætte en stopper for det hele. Det synes jeg ikke, det skal. Hvis jeg bliver taget en dag, jeg får en dom, så tager det, som det kommer. Men det skal ikke holde mig tilbage. Jeg har ikke rigtig nogen kval over, at det koster samfundet så mange penge. Jeg gør det bare for min egen skyld, fordi jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er sjovt. Det er ikke noget, jeg tænker så meget over. En gang imellem kan jeg godt finde på selv at male noget dårligt graffiti, men jeg får ikke det samme kick, jeg får ikke det samme ud af det. Og den næste dag risikerer jeg, så det maler overkendt, fordi der er nogle andre, der er kommet og malet. Så jeg maler på gaden, det giver mere respekt. Det bliver lidt længere tid op, hvis jeg kommer på, hvor man maler hen selvfølgelig. Og så giver det bare et kick, fordi du ved, du har overskridt loven. Så nej, jeg synes ikke, at graffiti det skulle være lovligt. Så er det ikke graffiti mere, så er det bare kunst.